Så blev det mandag den 8. juli, og vi er som sagt lige stukket af fra Randers, som vi har ret agten, og på vejen ud af Randers Fjord. I går, den 7. juli, der påmønstrede Sonja og Niels Peter, som skal sejle med os indtil på lørdag. De skal sejle med til Mariager i dag, og så skal de sejle med op til Hals, som er indsejlingen til Limfjorden. Og så må vi se, hvor langt at vi når ind i Limfjorden, for at de skal afmønstre igen. Og det er jo sådan en typisk dansk sommervejr. Der er noget skydet, regnbyer, lidt koldt, 18 grader. Men heldigvis ser det ud til, at hele ugen, at der er sådan mellem 1, 2, 3, 4, maks 5 meter i sekundet. Og det er jo herligt, når man er en motorbåd, der gerne vil have dejligt sommervejr uden vind. Så vi får sejlet i den her uge og kommer med stor sandsynlighed hele vejen til Limfjorden. Så er vi godt på vej ind i Mariager Fjord, og jeg har lige sat hastigheden lidt op, fordi vi skulle gerne nå broen i Hadsund her kl. 15.00. Så for lige at være der sådan rimelig præcis, så har vi sat farten lidt op. Så lige nu der siger ankomsten 15.01, så lad os se. Følg med!
så kommer vi til Maja. Her skal vi ligge indtil i morgen, hvor vi så sejler til Hals. Så skal der putte noget vand på. Godt tak på tværs. Så blev det tirsdag den 9. juli, og vi har lige forladt Mariager. Skøn by, anbefalesværdig. Her fjorden, fantastisk smuk dag i dag. Jeg kan kun anbefale at tage en tur til Mariager og opleve en fantastisk by og fjord. Vi er nu på vej ud af fjorden igen, som sådan vil tage os omkring 2 timer med 6 knob. Vi skal under en bro, som vi lige skal have til at passe med her kl. 11, at den skal åbne. Og det har vi sat farten efter, så det kommer formentlig til at passe på et par minutter. Så følg os her på turen op mod Hals, som jo er indsejlingen og første stop i Limfjorden. Vi er ankommet til Hadsund og har sat farten lidt ned, så vi lige rammer broen derhenne kl. 11, hvor jeg har haft ringet til den og sagt, at jeg kommer. Så de venter mig, så her kl. 11 så åbner broen derhenne, Hadsundbroen. Så følg med på den der lille tur igennem broen. Så vi lige gå i sejlranden ind til Limfjorden, og dermed anduer vi Hals lige her om 15 minutter.